forestille os et andet scenarie. Forestil dig, at de 5.000 milliarder kroner rejste tilbage fra Irland, Schweiz, eller hvor de nu engang endte i skattely, til produktionslandet. Ja, så ville verden se anderledes ud. Så ville befolkningen og politikerne ikke kun have 1 krone til at udvikle deres samfund for, de ville have meget mere. En sådan virkelighed kunne måske være begyndelsen til, at vi kunne forestille os en verden, hvor det ikke er naturligt, at den rigeste 1% ejer 43% af verdens rigdom. Det kunne måske være begyndelsen til en verden, hvor det er de 80%, der ejer